God eftermiddag og velkommen til Kulturkanonen. I står her med reporter Linnea Christensen, og vi står foran Sankt Peders Kirke. Vi har fået lov til at stille præsten et par spørgsmål, og han venter her indenfor i den her bygning til os. Kommer indenfor med præsten, hvor vi stiller nogle spørgsmål. Først af alt, kan du svare på, hvorfor det hedder Sankt Peders Kirke? Ja, det kan jeg godt. Altså Peders, det er en gammel stavemåde af Peters. Så når man snakker om Sankt Peter, så snakker man om disciplen Peter, som jo også blev til apostlen Peter. Så det er sådan set Peterskirken, der ligger her på toppen i Slagelse. Okay. Hvad bruges kirken egentlig til? Altså kirkerummet deroppe, det bruger vi hver gang der er gudstjeneste, det er der hver søndag, og så bruger vi den ved begravelser, vi bruger den ved vielser. Vi bruger den også til at snakke med folk i. Det er et godt rum at snakke i, fordi der bliver tingene sat ind i en bestemt ramme. Det at tale om Gud, det kan være svært at gøre, som hjemme i dagligstuen eller ude i samfundet. Men deroppe der er man ikke i tvivl om, at det er den virkelighed, vi forholder os til, når vi står. Vil du mene, at kirken har nogen indflydelse på vores politiske liv, eller vores private liv, og vores måde at tænke etisk på? Ja, det er jeg sikker på, at kirken har, indflydelse på. Nu er det sådan i Danmark, at der er religionsfrihed, så det betyder ikke, at man som dansker skal komme i kirken, eller skal tro på alt det her med kristendom. Men det fylder meget i vores samfund, og det har det gjort i de sidste 1100 år faktisk. Og det er egentlig værd at tænke over, at det ligger nede meget dybt i danskernes bevidsthed. De her kristne fortællinger, og det er vores måde at tænke på langt hen ad vejen. Uanset om vi går ind for det eller ej, så tænker vi som kristne, bevidst eller ubevidst. Mener du så, at kirken skal have mere indflydelse, end den har nu? Nej, jeg mener ikke, at kirken skal have mere indflydelse på den måde, at vi skal have sat den op på toppen af kransekagen. Den udfylder sin rolle fint ved at være en der taler ind i samfundet. Altså, det er meget fint, synes jeg, sådan som det er i øjeblikket, hvor politikerne de holder en nytårsgudstjeneste og bliver mindet om, at den her dimension, det med religionen og det med Gud og os, at den er der, og så går vi ellers ud og tager arbejdshandskerne på og lever det politiske liv. Så jeg mener ikke, at kirken for eksempel skal være et bestemt politisk parti, og sådan gå ind i kampen på den måde. Den har en god rolle nu, hvor den taler til folks samvittighed og taler til vores tro, og så må enhver gå ud i samfundet og arbejde med det, vi nu gør, og bruge det sådan, som vi har brug for at bruge det. Ja. Hvilken rolle har du som præst i kirken? Altså, hvad er din opgave? Ja, jeg har mange opgaver. Jeg har faktisk taget præsteløftet med. Fordi når man bliver præst, så skal man underskrive et løfte på, hvad der er, man egentlig skal. Så der er ikke sådan frit valg, når man sidder her. Nu skal jeg se, om vi lige kan finde det hurtigt. Jeg vil ikke sidde og læse det op sådan i fuld længde, fordi det er sådan temmelig langt, og det er et gammelt sprog. Men man vil, som præst har man forpligtet sig på at forkynde Guds ord rent og purt. Altså det vil sige, jeg skal forsøge at gøre det relevant for mennesker ved gudstjenester og ved begravelser og ved vielser. Der er sådan set ikke nogen forskel der. Hver gang vi er samlet i kirken, så er Guds ord på banen på en eller anden måde. Jeg skal forsøge at gøre det til noget, som vi kan bruge til noget i dag. Så det er en af opgaverne. Så skal jeg forkynde, eller jeg skal forvalte sakramenterne, altså dåb og nadver, og det skal jeg gøre efter de forskrifter, som kirken har. Det er jo nogen, som dronningen autoriserer. Altså der er et bestemt ritual, når vi døber og når vi går til andres. Og det skal jeg sørge for, at vi gør det sømmeligt og med respekt for den tradition, som ligger i det. Og så skal jeg sørge for at arbejde for, at lærdommen omkring kristendommen, at den ikke strider imod, hvad kristendommen lærer. Altså, det er en af mine vigtige opgaver også, at lære folk om kristendommen. Og det kan man sige, det er noget af det, der måske foregår nu her, når vi samles som jeres gymnasieprojekt. Men det er også noget, jeg får rigtig meget tid på, når jeg har konfirmanderne for eksempel, eller hvis jeg har voksenundervisning. Så jeg er en gudstjenesteleder, og jeg er en underviser. Det
er sådan de 2 hovedopgaver, kan man sige. Ja. Og så er jeg også et stort øre for folk, som har brug for at tale om tro, eller bare tale om livet. For det er sådan set lidt det samme. Ja. Mener du, at kirken skal eller kunne have mere indflydelse på staten og det samfund, vi lever i? Jeg kunne godt ønske mig, at vi i Folkekirken i Danmark havde mulighed for at tale mere klart, når vi blev spurgt om noget. Det er jo sådan i øjeblikket, at jeg som præst, jeg kan udtale mig på mine egne vegne. Og hvis jeg nu havde været biskop, så havde det faktisk stadigvæk været sådan. Jeg kunne kun udtale mig på egne vegne. Der er ikke en leder i Folkekirken, som kan sige, det her mener kirken, eller det her er kristendom, og det her er ikke kristendom. Der er faktisk ikke den mulighed, at nogen lige trækker stregerne op, når der er brug for det. Og det synes jeg faktisk, det ville være bedre tjent med, hvis man fandt ud af en måde at kunne gøre det på. Så om det er at have mere indflydelse, det kan man selvfølgelig diskutere, men i hvert fald, at kirken kunne have en lidt mere klar stemme, end den har i øjeblikket. Det kunne jeg godt ønske mig. Ja. Så har vi jo Martin Luther, og Luther mente, at en god mand gør gode gerninger, og ikke at gode gerninger gør en god mand. Ja. Er du enig med nogle af dem, og hvis jeg er hvilken, og hvorfor? Jeg mener, at Luther har fat i den lange ende, når han siger det her med, at en god mand gør gode gerninger. Altså, det der er sagen for ham, det er at spørge, hvad kommer egentlig først? Altså, skal jeg gøre alt det gode, og så vil Gud tage mig ind i sin kærlighed? Eller er det omvendt? Er det nødt til at starte med, at vi får at vide, vi er elsket sådan, som vi er? Og så kan vi begynde at åbne op og gøre noget godt for andre. Jeg mener, det er den måde, det fungerer på. At det kender vi også derhjemmefra. Altså, hvis ens forældre siger til en, ved du hvad, vi kan først holde rigtigt af dig, når du har vist, at du er god nok til at være en del af familien. Det vil vi jo aldrig kunne trives i. Nej. Vi er nødt til, at de åbner døren for os, også når vi har kvaret os rigtig meget. Og så siger, kom indenfor, Jarl. Du hører først og fremmest til her i familien, og så må du se, om du kan finde ud af det næste gang. Det tror jeg er menneskelighed, og det tror jeg også, at det kristendommen vil lære os her. Og det er også det, Luther han set bare forsøger at gøre klart. Ja. Er der nogen af værdierne fra den katolske kirke, som du også mener optræder i den lutheranske kirke? Okay, masser. Helt sikkert. Altså, jeg mener, alle kerneområderne omkring, hvad vi tror på, dem er vi sådan set enige om. Og især nu her, hvor der er gået 500 år siden reformationen, så er det meget tydeligt, at enigheden er langt større end uenighed. Dengang, da Luther stod og måtte gøre op med paven og sådan nogle ting, altså der blev der talt nogle meget hårde ord, og han blev jo udvist af den katolske kirke og sådan noget. Det er jeg faktisk ikke sikker på, at man ville gøre i dag. Og jeg har også hørt mange katolikker sige lige ud, at Luther var en klog mand, som havde fat i den lange ende af nogle af de ting, han gjorde. Og så er det ærgerligt, at det betød, at kirken skulle splittes i en luthersk og en katolsk kirke, men måske var der også en nødvendighed på det tidspunkt. Så kan det være, at tiderne senere han åbner nogle nye døre, som gør, at kirkesamfundet kan finde sammen igen. Det har man jo lov at håbe på. Ja. Er der nogle af værdierne fra den katolske kirke, som burde være gældende i den lutheranske kirke og omvendt? Jeg synes, den katolske kirke har nogle gange nogle ritualer og et sprog, som vi kan lære en hel masse af hos os lutheranere. Altså det, som vi også var inde på i går, at det at gøre noget. Ikke bare altid tale om kristendom og forklare det hele. Det er ikke altid det, der er brug for. Måske er der bare brug for at gøre kristendom, uden at sådan have hjernen med hele vejen igennem. Men mere sådan hjertet og hænderne. Og det synes jeg, de er bedre til end os. De har en tradition for den slags, som er stærkere. Det var også for eksempel det der med sakramenterne, dåb og nadver. Ja. De mener ikke bare, at det er brød og vin sådan bagefter. Nej, jeg synes, altså, de 2 sakramenter, vi har, dåb og nadver, synes jeg faktisk, der gør vi lidt ligesom dem. Altså fordi der har vi noget brød og vin og noget vand, som er konkrete ting, og det er noget, man mærker og sanser, når man har med det at gøre. Og jeg synes egentlig bare, at vi kan godt bruge noget mere af det. Ja. Og det sker også rigtig meget. For eksempel sådan ting, at rigtig mange i dag vælger at gå pilgrimsvandring. Det var noget, som Luther helt klart vil sige, hør her venner, der skal I stoppe, fordi Gud tager ikke ind
Altså, I bliver ikke bedre mennesker af, at I har knoklet det der. Altså, hos ham, der finder man hans nåde, som man er. Så man skal ikke sådan gøre sig fortjent først. Det vil Luther have sagt til pilgrimsvandring. Hvor vi i dag faktisk, jeg er selv med på pilgrimsvandring mindst en gang om året, hvor vi finder ud af, at jamen, det at bruge sine fødder, at bede med fødderne, som vi siger, det giver rigtig god mening, at man gør noget. Det er ikke nok altid bare at høre om kristendom. Vi er også nødt til at gå ud og få noget sved på panden på en eller anden måde. Så tingene giver mening i vores tid på en anden måde, end der, hvor Luther stod og var nødt til at gøre op med nogle bestemte misforståelser. Så er der noget andet, som den katolske kirke har. Og det er, at de har jo faktisk en leder på toppen. Altså paven sidder og kan udtale sig på kirkens vegne. Og en gang imellem er det en gavnlig ting, at han kan sige meget klart, hvad er kristendom, og hvad er ikke kristendom. Og der kan man sige, der er vi sådan nogle gange lidt fanget med den lutherske kirke, fordi vi netop har afskaffet det her hierarki. Det mener jeg også, vi var nødt til at gøre. Men vi savner alligevel at have den her institution, som paven er, som kan gå ind og sige en gang for alle, nu skal I høre, hvordan de her ting hænger sammen. Og som også, paven er også en, som hele verden lytter til, hver gang han udtaler sig. Ja. Så det er jo en god ting, at have sådan en talerør der. Ja, men tak for din svar, fordi du gad at bruge tid på at lige snakke med os. Ja, jamen selv tak. Kulturkanonen. Jeg er her med Linnea Møller Christensen, og jeg sidder her med Jarl Friis, som vil svare på nogle af vores spørgsmål. Okay, nu vi tjekker lige. Vi skulle alligevel have en, hvor vi kunne høre, hvordan lyden er. Det var en joke. Jeg er her med reporter Linnea Christensen, og vi står foran Sankt Mikkels Kirke. Pis! Det tager vi igen.